Yeah, run, yes, this is the hurrah, hurrah, hurrah. Hun sikrer sig en gave for sig. Hun har ønsket sig, ja, med dejlig chokolade og kære til. Hvor smiler hun, hvor er hun glad. Hurrah, hurrah, hurrah. Men denne dag er også ret for hjemme. Venter mor og far med dejlig chokolade og kære til. Godmorgen. Godmorgen. Hvad er det egentlig, vi skal? I dag, der skal forfatterholdet til København. Men det eneste, der er lidt øv ved, at vi skal til København nu, det er normalvis på højskolen, når man har fødselsdag, så er der mega hyggelig morgensamling, og der bliver sunget fødselsdagssang, men jeg har fået sunget meget fødselsdagssang til morgenmaden, så det har været okay, også i morges. Men vi skal ind til København til manuskriptskolen for børnefiktion, og det bliver spændende, det er bare forfatterholdet. Og så skal vi hygge os, og måske i byen senere ud og spise noget mad. Så vi skal faktisk ikke være så meget på højskolen, men det har været en dejlig morgen her. Klokken er 43, og vi skal køre kvart i, så jeg har lige to minutter. Frida skal til morgensamling, og jeg skal ned til min cykel, så vi kan cykle ned til stationen. Hej. God fødselsdag. Tak. Hvad hedder min... Hva? I foregår, så var det. Nice. Ej, så i dag bliver bare en mega cute dag, og jeg har fået gaver af mine roomies og af de bedste venner. Jeg viser lige til vloggen, at jeg har fået gaver. Jeg har fået denne her, Frida og Julie. Og gifler og hårolie. Og så har jeg fået den her bog. Den glæder mig helt vildt meget til at læse. Det er så sødt, seriøst. Det er Christina og Frida og Tore. Miu. Men nu skal jeg virkelig skynde mig afsted. Så er vi klar. Nej. Når du har rigtig kommet kameraet frem, hvor er du vil bare gerne være med, skatter. Cykelmyggen. Nu er det her i dag. Og jeg har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle stille vil. Og hør nu her, hvordan vi spiller med. Så. Hej. Nu er Ronja på Starbucks. Hendes yndlingsrestaurant. Restaurant. Åh, hvad laver du? Vi filmer en montage herinde. Montage. Her. Og så kan det være, at hun skal have noget merch med lige om lidt. Ja, Ronja er her lige for at få noget merch. Og en Starbucks matcha super latte. Så lægger jeg det her på hjørnet. Fandt det. Lige nu laver vi sådan nogle små børnebøger. Det er så cute. Se. Det er jo fordi Ronja har fødselsdag i dag, så vi skriver en bog om at have fødselsdag. Filmer det mig. Så er vi lige ude og vintage shoppe lidt. Vi har lige været herinde i boghandlen og shop amok. Så er der shots til tøserne. Skål. På en onsdag.
Fuck, det er hyggeligt. Fedt. Ej, hvor vi hygger. Hygger så meget. Vi går overhovedet. Nej, det er faktisk super uhyggeligt. Ja, det her det er det mest nederen, jeg har prøvet. Fuck nederen. Ej. Ej. Hold op. Fucking lækkert. Spiller lige op på min øl. Jeg tror, det smager, hvis man bare blander det op. Godt, lige nu. Nej, jeg kan sgu godt gøre det, hvis du... Ej, var I bare søde. Man skulle tro, I var kærester. Tøseletterne. De er lækre i dag. Hvad rater vi den her dag ud af 10? Jeg vil give den en dårlig ud af 10. Jeg vil give den en 1 ud af 10, fordi at, jeg har bare været sammen med mennesker, så nej. Så jeg tror lige, vi cutter af her. Jeg synes, det har været 10 ud af 10. Jeg har været sammen med amazing mennesker. Ja, det her. Ligner bare, jeg poser sygt meget. Jeg synes, vi har været sammen med søde mennesker, og jeg er virkelig glad for... Så siger det, som du gør. Ja, bare sådan den her dag, og virkelig så fri for folk. Ja, så det er rent. Jeg vil give den her dag en 8,126. Fordi at jeg vil give den 8,126. Okay. 126, det er faktisk det bedste tal at finde. Jeg har ret. Ej, undskyld mig lige. Jeg kan godt zoome ind på det her. Ja, okay. Hej! Hej, cut. Vi cutter her. Ronja, du må ikke tage den her sidste del med. Og cut. Hvad hedder det? Hej. Hej, Frida. Hvad vil du? Hej. Vi står lige i Coop. Jeg har aldrig smagt det her. Smager det godt? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det smager godt. Det er ikke påske længere. Nej, påsken er for de overstået. Girl, bare køb grøn. Hvorfor køber du påskebolle? Vi køber ikke påske. Nej, ikke påske. Simpelthen bag med den. Ja, hvad kan den? Skal vi købe nogle chips til i aften? Vi skal have chips. Så kan vi gemme dem til jer. Nej, vi kan bare købe noget lækker mad, hvis den går. Prøv at se, hvor lækker hun er. Hun er single. Jeg siger det bare. Er ikke nogen på køben? Ej, undskyld, men prøv lige at se, hvor billigt det er. Det er jo derfor, jeg gerne vil have det. 22. Ej, det skal vi have. Bare for sjov, okay, faktisk. Kan vi ikke bare købe to? Vi skal have en for sjov i hvert fald. Og de er 5,5 i. Vi tager den. Skal vi ikke? Oh, undskyld. Skal vi ikke købe to? Gratis øl. Skal vi ikke købe to, for helvede? Jeg har en. Du har en. Så har vi to. Jamen, skal de andre ikke også have? Jamen, jeg deler jo med de andre. Jamen, så kan vi dem også alle. Ja. Alle. Kærlighed. Ærlighed. Ansvarlighed. Og mennesket i fokus. Skal du ice? Er du ice, eller hvad? Okay, en. Jeg tror, jeg er blevet ice. Den her. Jeg vil gerne ice en, faktisk. Så. Vi vil gerne ice nogen. Er vi klar, eller hvad? Ej, skal vi kæse den her? Ja, jeg skal i hvert fald have en. Det er helt sikkert. Christina sagde, hun var med på den værste. Okay, vi køber dem bare. Sagde Christina? Det tror jeg ikke, Christina kunne sige. Nej. Det tror jeg ikke, hun havde sagt. Det tror jeg faktisk heller ikke. Nu har vi lige hentet pizza. Nej. Jo, det har vi faktisk. Masser af pizza. Vi skal hjem til Frida. Og der er pizza til tøserne. Og øller. Ikke moret. Og hvad skal vi så bagefter? Party. Og så skal vi sgu i byen bagefter. Livet er byen, altså. Skal vi hjem? Vi skal videre. Vi skal videre. For helvede. Hvad tror du, det er? Så er det pizza-tid. Hvornår så? Og Emilie, hun elsker bare livet. Hvad? Det gør jeg faktisk. Fuck, det er hyggeligt. Også mig. Hvornår så? Ej, og Line er bare en beauty queen. Faktisk. Er du klar? Hvorfor sagde du ikke, jeg var det? Du er også en beauty queen. Jeg kan bare bytte af hele hovedet, da du sagde det. Okay, skal vi lige lave pizzaskål? Vi har bestilt pepperoni med dress. Og jeg har bestilt en af vegetar og til skok fine pizza. Nå, der har gorgonzola på din. Nej, det er det jo sikkert. Jo, det er det faktisk. Er det? Ja. Den er lidt det er en god gorgonzola. Skål.
Den her er så god. Jeg lavede som om det første gang, jeg smager den. Jeg allerede kværnet to stykker med. Nede i mere rikker. Vi er hjemme hos den her lækre girl lige nu. Ja. Ja. Hjemme hos. Og den her girl, hun er på udvagen. Ej, jeg skal nok stoppe. Skål i påske. Ej, elsker dig. Ja. Jeg har faktisk et spørgsmål. Hvorfor kalder I Sjælland for djævlø? Nu skal vi på blomsten. Det kommer direkte fra Asien til blomsten. Yndlingssædet, blomsten. Vennerne kommer. Ah, nu laver den. Hej vloggen. Så nu er klokken måske lige 3 eller sådan noget. Vi har lige været nede og drikke nogle øl nede på blomsten. Nå. Nu er vi på vej hjem. Rania, hun købte en virkelig stærk, et virkelig stærkt pizzabrød med falafel. Og det var hun ikke at sige til mig. Så var sådan, at hun ville have bid, og nu brænder min mund. Og det tror jeg, at man gør for evigt. Vi er på vej hjem til Christina nu, fordi hun bor ret tæt på. Så vi kan sove hjemme hos hende, og så... Hvorfor hikker så meget? Så kan vi sove hjemme hos hende. Nej, ikke den vej, ikke den vej, ikke den vej. Vi skal bede om. Rania, den her vej. Rania. Kom her. Den brænder for evigt. Det er en evig nej. Okay, så kom. Vi skal til Christina. Christina! Christina er gået for helvede, Ronny. Ja, okay, så vi er på vej til dig, julemand. Nej, nu håber vi, at finde Christina. Vi tror lidt, hun er stukket af for os, fordi har hun godt kunne lave. Christina! Christina, hun derovre. Hvad har vi gjort ved din første dag, Ronny? Just amazing. Hvad har været godt? Ej, det har faktisk været min fantastiske dag. Selv hvis det ikke havde været min fødselsdag, så havde det stadig været fantastisk. Hvad med dig, skatter? Jeg har også haft en god dag. Ej, hvor dejligt. Det har været hyggeligt. Det har været en virkelig, virkelig dejlig dag. Ja. Christina, hun går godt nok meget hurtigt foran. Hun går lige der foran. Så send en hilsen til dig. Så vil jeg gerne sige 23 ord, som tror, det betyder noget for dig. Det første, det er, du skal være dig selv. Det er 5 ord. Så har jeg 18 ord tilbage. Du er mega sej. 4 ord, så har jeg 13 ord tilbage. Ronja ja. Er for sig selv. Det er 6 uger. Hvis jeg havde 14, så har jeg nu 8. Det var sgu så mange. Jeg elsker din person. Du er en fænomenal figur. Ja, det er du. Er du en fænomenal figur? Ja, det der. Ja. Du er en fænomenal figur. Jeg er tilbage, og jeg er gennemblødt, fordi det regner så meget udenfor. Man kan ikke rigtig se det, men det gør det. Og se, hvad der er nogen, der har lagt på vores bord. Mystery. Fucking cute. Nu kommer Frida og Tore, og så skal jeg i bad. Og så kommer der en og holder et foredrag på skolen i aften, så det bliver spændende. Thank you.